Den her video, det er den, vi har brugt allerlængst tid på nogensinde at lave. Det har taget 1,5 år at lave den her video. Og det er, fordi den er så dårlig, at vi ikke har magtet at redigere den, så jeg, I hørte det her først. For 1,5 år siden, der var vi en tur i Bulgarien, og tænkte, det var en god idé at lave en hel video, hvor vi er på en lækker restaurant, og så lave en hel video omkring det. En hel video på en restaurant, ja, I kan nok høre det. Det blev så ikke rigtig særlig godt, men nu tænker vi, nu kigger vi på det, får det redigeret, og jamen, vi kan jo lige prøve at gå 1,5 år tilbage, og så høre, hvad Palugum om egentlig har at sige om det her. I dag, der skal vi noget fedt, vi skal noget mega fedt. I kan se, vi har iklædt os vores fineste pus. Og i dag, der skal vi ind og prøve den bedste restaurant, der er i hele Bulgarien. Vi er meget entusiastiske, men I skal ikke have de store forventninger til den her video. Og det er også noget med venner, jeg har hørt en fugl synge om, at der er vinmenu med til den. Rød, rød og hvid. Det kan mormor også godt lide. Jeg behøver vist ikke sige noget, I kan vist godt selv se det. Den er der lige lidt malplaceret, altså den ligger derinde, og der ser også lidt lukket ud, momme. Ja, det håber jeg virkelig ikke, der er. Skal vi ind og kigge på? Okay. Vi troede faktisk til at starte med, den havde en Michelin-stjerne, men det havde den alligevel ikke. Hvis der nu også lige havde en natklub, så havde det altså bare været fuld i, mand. Hvorfor skulle der være en natklub derinde? Ja, hvis der var begge dele, mand, så man først skulle spise det, så senere så er der bare dak i dak. Hello. Hello. The best restaurant in Bulgaria. Business lunch. Oh. Altså, hvordan kan det være så billigt? For eksempel en suppe med gris. Det koster 20 danske kroner. Altså, jeg ved seriøst ikke, hvad Pelukan ligner, når han sidder sådan der. Det ser ekstremt dumt ud. Altså, det ser virkelig dumt ud. Og det mener jeg. Det mener jeg, det er seriøst. This is the winery. Oh, cool. Cosmic margarita. Oh. Tequila, viva Mexico! Oh. Mexico, ja. Det er en margarita, det var dengang. Ja, men det er den der dårlige, vi kan lide. Oh. Steps, fresh spinach, radishes, onions, walnuts. Det er sådan, at vi har bestilt den her tasting menu, som består af 5 retter, og til hver ret, der hører der simpelthen også en drink med til. Og her fik vi altså en margarita. Og til at starte med har vi fået noget spinat, men problemet er, at der er gedeost deri. Og mamma og jeg, vi spiser ikke også nogen af os, så det skal nok blive sjovt, det her. Velbekomme, siger man vel bare. Hvad er det hvide? Altså, af hvad? Men pastrami. Det ved jeg ikke. Pastrami. Nu skal vi heller ikke se misfornøje ud. Altså, det er et stykke spinat. Det er det bedre stykke spinat. Det var really good. Fucking gedeost, man. Altså, det er jo faktisk en virkelig stor fornærmelse, fordi at de elsker ost her i Bulgarien. Nogle gange må man også lidt tænke på sig selv og sige, ej, jeg ved jeg vel. Så jeg vil ikke komme til skade, jeg vil ikke få det dårligt, at jeg spiste det. Måske men... vil du faktisk lære, at du godt kunne lide det. Ja, men det er fordi, jeg er bange nogle gange for at prøve nye ting. Sauvignon Blanc, but make specially for Cosmos. That's cool. That's a good one. From... Bulgarian, ja, ja. Nu kommer maden. Og det er noget fisk. Bon appetit, som jeg en siger. En rødspætte. Prøv lige at se ovenpå, hvad det er. Der er skæl, altså fiskeskæl. Det er flamberet op på toppen, og så er det ikke engang stik. Det er sådan noget, mamma, du er ikke rigtig. Ja, så er det jo ikke en fiskefilet. Nej. Den er god. Nu får det bare dårligt, at jeg tænker på, at jeg spiser fiskeskæl. Hvad med flæskesvær? Det er måske bedre. Jeg håber bare ikke, de har lavet en ske stå nede i maden, fordi så kommer det til at smadre smagen. Mamma og jeg, eller i hvert fald mig, jeg har meget sjov med det der med, at noget det kan komme til at smage af ske. Det er der mange, der siger, men jeg har bare ikke så god til at smage, om noget det smager af ske. Det er lidt en vild en, vi har fået nu. Han sagde også, at der var rigtig, rigtig meget alkohol i den. Røde bede, det er altså ikke rigtig mig, men jeg ved ikke rigtig, hvad resten af det er. Det er ikke den bedste, vi har fået i hvert fald. Det er nok den dårligste. Det her, det skal altså lige smage, det er trøffel. Jeg har aldrig nogensinde smagt trøffel. Jeg har altid gerne vil. Det smager meget. Hvad smager det af? Både rød og af kød, og det smager meget. Det er ikke engang løgn. Er det kartoffelmos, det der? Nej, det er sellerimos. Hvad siger vi? Det smager af and. Men det er kylling. Jeg tror, det er meget fed kylling. Ej, hvor lækkert, momme. It was a lovely meal. It was one of the best. Please say thank you to the cook in the kitchen. Så fik jeg så lige sagt, at de skulle sige tak til kokken ude i køkkenet. Ja. Så jeg skamroste ham der. Jeg storroste ham simpelthen. The chicken was so good. Thank you. Thank you to the cook. Den er god. Ja, nu skal han heller ikke tale for meget. Det er vores vin. Han er bare glad for, at han får lov at drikke på jobbet. Good. Time to say, let's drive together. Oh yeah, cheers. Prøv at se, jeg vidste, at han godt kunne lide at drikke på jobbet. Nu kommer hovedretten lige eller fjerde ret. Beef cheeks. Der er noget kartoffelmos, så er der også det her kød her, som der er stegt i 12 timer, eller været i ovnen 12 timer. Det er som sådan noget dybkork. Det glæder mig til at smage, mamma. Det her, det er jo en fuldstændig formidabel ret. Vi har kun givet 380 kroner for alt det her mad, plus drikkevarer dertil. Wow! Så er der en, der skal takkes. Det er det kok, han skal takkes. Det her det er det bedste, jeg nogensinde har fået.
Nu kommer jeg altså lige med en lidt seriøs bemærkning, venner. Paluk, han ved ikke, hvad jeg skal til at sige. Paluk, jeg kan ikke særlig godt lide det der kød, vil du have mit? Jeg er lidt mumme for den. Fanden kan du ikke lide det? Det er kogt i 12 timer. Ja, men det er altså det er jo kæbe, har jeg fundet ud af det her. Det er også det bedste på kogen. Det er kæben, der er det bedste, fordi der er den tykket, og der har den ligesom fået hele tiden aktiveret kødet der omkring. Jeg synes, det smager sådan lidt underligt. Surt og mærkeligt og astal og... Det smager sgu ikke astal. Det falder fra hinanden, fordi det blev bagt, kogt og stegt i 12 timer. Og nu er der kun én ret tilbage. Måske er det her vores sidste ret, men mig og Paul vi også. Det er alt det rødvin. Og han tog den. Ja tak, han var tørstig. Det er en is lavet på bulgarsk yoghurt. Smager det godt, mamme? Det smager lidt ligesom yoghurt, man får til morgenmaden. Lige inden du tager en bid, så tænk på skyer. Ja, den er dejlig frisk. Ej, det er godt. This is the last. Tak for. Hvem er shotet? Den smager lidt af juletræ. Ja, og det andet kød der, det smagte af stald. Hvad fanden er du for en? Du skal bare have en rugbrødsmad med smør og leverpostej. Rugbrød. Hvad med Remo? Det smagte rigtig dejligt. Now it is getting serious. Thank you very much. 800 kroner cirka. Men altså, nu glæder jeg mig også bare til McDonald's. McDutten, som man siger. Der æder ondt en hylde, men ikke gået mere end 5 minutter siden sidst. Og til en hundrededel af prisen, som vi lige gav på den anden restaurant, Cosmos, der kunne du altså bare få en cheeseburger. Eller også sagt, du kan få 100 cheeseburger til samme pris som det andet. Så ja, det var det. En hel video, hvor vi var på en restaurant. Men jeg tror lidt, vores idé med den her video, det var at forklare, at der faktisk er rigtig, rigtig mange lækre restauranter i Østeuropa. Så hvis I godt kan lide lækker mad, tag dertil. Skriv lige ned i kommentarfeltet, hvad vil I helst have? 100 cheeseburger eller 2 gange menuer af det, vi lige har spist. Hvad vil du helst have? 100 cheeseburger. Ej, hvor er det ulækkert. Nå, vi ses. Hej.